yourself.
Jeg løg alle sammen op, ikke om til video. Jeg havde lige glemt at slå mig til fra starten af, så nu må jeg starte forfra. Det, alt det, som I så i start af video. Åh, oh, fuck. Der er et par hunde. Der er et par hunde. Hold kæft, hund. Hold kæft, hund. Ja, okay. Alt det, så i starten af videoen. Det er... Det er sådan, der faktisk kommer til at foregå. Helt andet er, at jeg laver shoutout til Comkeen, Giggs og Benny One for at være mega awesome fyre og for faktisk at give mig det, som jeg nu laver nu, frem for at være livestreamer, fordi det døde jeg lidt i. Så jeg valgte simpelthen bare at være YouTuber i stedet. Og det synes jeg helt ærligt, det er meget bedre. Det er meget sjovere. Jeg føler som mere fri for at skal gøre alt muligt. Frem for at skal kigge en chat, og man skal... Okay, der er min mobil, fucker lige. Okay, i hvert fald, fuck, hvad er det nu? Nå ja. Jeg vil lave et multiplayer save, hvis der er folk, der gider at være med til det. Slukker det for mig. Så når jeg har lavet det, så tænker jeg bare, at folk de kan komme ind og join, og så skal det helst kunne køre lidt realistisk. Og kun tage det pis, hvis det er det. Men det, jeg tror, at de er... Ej, okay. Det er bare... Det er lige meget, det er lige meget. Sådan der. Ah, så jeg. Ja, det havde jeg. Jeg tror, jeg skal virkelig tage at tage solbriller på nu. Det ser mega awesome ud. Awesome stil. Dagga. Ej, okay, det bliver bare svært at se. Yeah. Ej, okay. Det vil lige sidde sådan her, fordi så bliver jeg ikke blind og... Der vil nok se. Jeg kan lige kigge op i solen, og det var hyggeligt. Okay. Der. Det er jo tilbage til det. Jeg skulle til at sige grunden til at laver shoutout til Comkeen og Gex og Ben One, det er fordi det dem der faktisk har givet mig lysten til at lave YouTube. Det har vi også kan sikkert høre i baggrunden, hvis det er. I så fald det er nogle rigtig fede fyre, de spiller alle spil næsten. Jeg vil bare lige sige, når I ser den her video,
så vil jeg tro, at I ser sådan noget rødt i midten af videoen. Det kan jeg ikke gøre for noget for, det er det program, jeg bruger til at klippe videoen sammen med introen og det. Så... ja. Spørg lige videoen, hvad har... ja, det er fint der. Fuck man. Fik chok. Chok. Ej, hvad sejt. Nu. Jeg stod lige på mic. Ups. Så fandt. Så fandt. Lad os gå videre. Lad os gå videre. Lad os gå videre. La la la. Ja, okay, I kan sikkert høre ham. Jeg skruer lidt ned sammen. Har kun 9.000. Og vi er til 9.000, ja. Så jeg har ikke engang... Jo, jeg kan sagtens få flere penge. Jeg kan sagtens få flere penge, kom med, at de sanger. Jeg ser bare de der gamle maskiner, jeg har. Undtagen nogle af dem. Sådan der. Ja. My nigga, what the fucking nigga? Okay. Pølserne. Garage, vi ser den her. Ser vi den her. Har den stadig der? Nej. Den har jeg solgt. Ja. Oh nej, det er mørkt. Det var derfor. Det var jo derfor, jeg ikke kunne se... finde... Fik vi lige svar på, hvad mobil synes.
Okay, jeg tror bare, jeg ser alt. Alt det her lort. Så har jeg også gjort det. Hvad var det nu at tænke på? Ikke... Jo, nej. Nu hvis jeg så skal have en, så skal det ind med den, den og den. Den der har flere heste end den der. Den har... Nej, den har fire heste mere end den her, og den har... Og den... Nu skal jeg se, 23 mere end... Og den, den der, den har... Den... Mindre... Så fedt. Den har bare svært at køre i. Jeg kan godt lide den. Jeg kan godt lide den her. Jeg tager den. Og så skal vi have en skov. Det var den første. Det var sgu da easy peasy. Easy peasy lemon squeezy. Ej, okay. Det kan jeg ikke. Så... Altså, det skal sidde sådan. Kom, fordi den drejer med fronten. Den er svær, ellers er den faktisk rimelig god. Sådan her, jeg kan se på den. Der er den i busken. Løfter lige skoven en gang, og så sænker. Så... Vi kommer aldrig til at blive færdig med høst, hvis vi går i gang med det der. Og med finger. Okay, das ist was, was hat er. Da. Min hals. Hvad fuck skal vi lave det her map egentlig? Men den bliver færdig med at høste vores marker og sådan noget. Ja, der er en anden, der går rundt. Ja, det er sjovt.
lige så snart jeg har spist. Ja, Katrine, jeg ved, du har måske se den her. Du ved godt, at man kan høre, når du skriver i den her video. Det bliver sjovt. Kom lige i tanke om. Ikke håb. Kommer lige så snart, at jeg vil den smage, når jeg henter min oplader. Mens jeg tømmer den. Tilbage. Slå for sådan der. Ikke den der, men den her. Oh. Så er det forkert. Jeg synes faktisk, jeg klarer det godt uden GPS. Prøv at se fra min FPS selvfølgelig, så lægger vi jer.
Frederik. Han kalder alle zombierne for Frederik. Jeg skal dreje her, og så skal jeg... take all that shit. Sådan der. Okay. Ej, det bliver jo hyggeligt i morgen, så... you know who you are. Du ved, hvem du er. Bare sig det, når hunden ikke bider mig, så er jeg glad. Så kan jeg ikke optage video i morgen, så skal jeg i hvert fald gøre det i morgen tidlig. Hvad skal jeg? Så skal jeg optage to episoder i træk, og så skal jeg få den ene til at lægge, så skal jeg få den til at lægge den ene ud i morgen. Så er vi fandme da snart færdige. Så er vi snart færdige. Åh, min numse. Okay, nu ser jeg så en, der hedder FleeceGaming.dk. Tank til sidst, tror jeg. Jeg har to hunde. Nej, jeg har... jo, jeg mener faktisk, at jeg har to hunde med mig. Der er en, der prøver at komme op nu. Oh fuck. Så er den op. Ja, kom op med ben. Tik tik.
Jeg kommer hele tiden til at fucking slå på mic. I hate it. Det kommer til at være sjovt lige lidt. Fordi så skal jeg til at... Jeg satte kornet op i. Nu er jeg færdig. Okay. Den skal jeg åbenbart have. Den skal være foldet ud, så jeg kan komme igennem. Nej, være foldet ind. Og bagpå og... Så. Red dig, hund. Jeg redder dig. Jeg redder ikke min... Nej, så skal. Jeg reddede hunden. Har vi 80% af den? Oh fuck. Fuck. Hey. Oh fuck. Nej, men jeg er pæsende. Okay. Sådan der. Whoa. Oh fuck man, hvis det var sket i virkeligheden. Fuck man, man havde fået så mange bang af den for alderen. Og så gik det ud over en, ens løn. Og fucking alt. Jeg gider ikke op ad døren igen, fordi jeg nu er bare med at ligge igen. Og hun bliver rundt af sådan her. Åh, der skinner den.
Nej, der var mormor blevet sur. Og ja, i virkeligheden, man. Åh, det der bare vaffel ud over det hele. Så man ikke gør sådan noget. Nice. Den synes jeg bare ryger ud over det hele. Jeg skal ikke engang have dieselbøger nu. Jeg skal ikke. Men den ser på meget mere. Det er nok den her, der skal køre frem og tilbage med at der halve. Der er noget ved at væk, tror du? Det er mormors hund, der skal holde op. Nej, den skal ikke have mig allerede. Så det dropper vi. Røv. Det er sjovt, når jeg skal køre med det her. Er det først? Når jeg lige har købt en lastbil og sådan noget. Det vælter lige om lidt igen. Den Alfa Vanguard.
okay, så ligger der noget nede i der. Kan vi der? Jeg synes det er underligt, hvis jeg ikke får den der. Den, ja okay, jeg fik det. Så vi er vist færdige med det her. Så kan vi godt køre på gården. Men den her er færdig. Lige nu. Hvorfor har alle maskinen bare svært at trække op ad den her bakke? Enter. Ned til 15. Ej, okay, der mangler bare 1%. Jeg lige trykker U. Ja. U. Så håber vi i hvert fald, at den gør sådan, den skal. Så skulle du gerne komme ud til den der lille låge. Kommer lige så hurtigt ud. Okay, 21. Vi har kommet her 21 op på den her park, eller hvad? Så lad os gå lidt hurtigt op. Nej, okay. Sådan der.
så er vi fandme da færdige med den mark. Jeg tror, det var faktisk bare det for den her video i dag. Nej, okay, vi nu skal I lige være med til det her. Den her mark med canola. Eller nu ved jeg ikke engang, hvad der er på den her. Den her mark med byg. Byggen, den er sværest, fordi der er et kæmpe stort træ. Jeg kan lige prøve at kigge her om. Så tager jeg bare den over, så ser jeg, som jeg har i virkeligheden. Sådan der. Okay. Kan man kravle op og knippe nogle grene af? Ah ja. Det bliver jo sjovt. Hvad så kan vi? Hvad så nu? Ej, det står på. Ej, det gør det her i virkeligheden. Det gør hammer, hvis man lige vil ramme der den. Let's go to the beach, beach, let's go work. Kan man ikke komme herop? Så må vi jo bare klippe den af her. Ups. Forkert gren. Run. Så må vi også klippe her. Det var faktisk godt nok. Så kan vi... Ja. Nej! Kan vi trække dem herinde? Jeg kan ikke finde den. Ligger den? Jo, den ligger lige her et andet sted. Ej, hul. Ja. Ned. Ja, okay. Det var det for den her video i dag. Jeg vil sige tak fordi I så med. Husk at like, subscribe og alt det der. Og så vil jeg begynde at optage den næste video, som der ikke bliver farming simulator, men det bliver sikkert survival war.